dagen. Tone og jeg ville rigtig gerne have delt den med jer, men sådan blev det ikke. I slipper dog ikke for en hilsen her fra Mellemamerika, nærmere betegnet Lago Atitlán i Guatemala. Mads, du er en af mine ældste venner, snart 30, men også på den måde, at du er en af dem, jeg har kendt allerlængst. Jeg kan faktisk huske den dag, vi mødtes første gang. Måske ikke så meget fordi, at du var der, men mere fordi det var min første gang i Søndermark Gruppe, og jeg var virkelig nervøs. Det er snart 20 år siden, og siden da har vi lavet utallige ting sammen. Ikke mindst har du introduceret mig til internettet. Jeg tror faktisk, du viste mig Metallicas hjemmeside. Og selvfølgelig fikset mine computere utallige gange, altid med lange og dybdegående forklaringer, som sjældent har siddet særlig godt fast. Men vigtigere, så har vi lavet utrolig mange projekter sammen. Mest spejderrelateret, men med mange forskellige fokuser, eller foki, som du nok vil sige. Vi har sågar boet sammen på Buskager i Vandløse, i den mest overbeskidte, men også super hyggelige ungdomslejlighed, man kan forestille sig. Og det husker jeg tilbage på med rigtig, rigtig meget glæde. Noget af det, jeg bedst kan lide, men også synes er mest frustrerende ved vores mange projekter, er vores super ineffektive arbejdsmetode. Den indebærer os to i en computer, gerne burger, men i hvert fald kaffe, og så utallige overspringshandlinger i form af masser af hjemmesider, man lige skal ind og kigge på, og så selvfølgelig et par afsnit af 24 timer. Men når vi først går i gang, så kommer der næsten altid noget super kreativt og rigtig, rigtig fedt ud af det. Om det så er ideen om at bruge en hel uge i en mudderdal i Jylland på at skrive på skrivemaskinen, eller at stege høns i ler, bare fordi at Big Stock Røgsten har rappet om det. På et tidspunkt kom der så kvindfolk ind i vores liv. Helt sikkert for det bedste. Der er dog blevet mindre tid til overspringshandlingerne, men vi har heldigvis fået lov til at lave masser af skøre projekter alligevel. Og Ida, jeg kender dig ikke på samme måde som Mads, men jeg er stor fan af dit gå-på-mod og din energi, og af din kærlighed til Mads. Derfor nyder jeg, når vi er sammen alle fire. Og fordi dig og Mads, der er lige nogle hunde, der gør i baggrunden, og fordi dig og Mads skal leve et langt og lykkeligt liv sammen, er der et par ting, du skal vide om ham. 1. Han er meget god til computere. 2. Han kan være lidt doven, men det ligger til kønnet. Vi kan ikke gøre for det. 3. Han er lidt af en ordkløv og ved utrolig meget om omvendt land. Men ellers er han den sødeste fyr, man overhovedet kan forestille sig. Og derfor vil vi meget gerne sige et utroligt stort tillykke til jer begge to. Og vi vil gerne have, at alle folk rejser sig op for at udbringe et trefoldigt leve for Mads og Ida. Mads og Ida, længe leve. Hurra! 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 Skål! Skål! Og til sidst, lige underteksterne